de spiller den kort til. De har stort overskud her i aften. Brøndby, det er smart lavet det der, og så altså Morten Duncan, der får lov til at score til 3-0. Det er sat med Frederik Lau, det her. Man har prøvet det til træning nogle gange, men i kampen har jeg ikke opstået i griner. Ja, det er underholdning der. Holmen var det. Så Nordstrand, der kommer til at sparke ind på Jon Jønsson, og virkelig slår sig det samme. Der er Thomas Christensen, 2 efter scoret. Det kan skade her, hvor Brøndby står kontraangreb. Og de er i noget forvirrende situation nu her. Så ja, der kommer godt tryk ind af Jan Christiansen, men man kan diskutere selvfølgelig, om de skal afbryde spillet. Jeg synes det egentlig ikke, det er vel okay at køre et kontraangreb her. Scorer sin første sats. Det er at gå ind og takle direkte på bolden. Det her er godt. Lægger sig i buen, ja. Ja, ikke også? Kasper Lorentzen, der giver sig tiden, der har is i maven til at kigge op, som han gør her. Og Jan Christiansen, der kommer lige bagfra, løber ind for buen og sparker den sikkert ind. Med fremme i angrebet, nærmest for Brøndby til at vinde luftduellerne. Her kommer Mads Jørgensen. Og den! Er det målet? Er det målet? Der gør den. Brøndby til dansk mester. Det er langt fra utænkeligt. Lige pludselig et lille spidssekund smukt her. Han rammer den så rent, og det er faktisk lige på et tidspunkt, hvor man sidder og tænker på, at Brøndby ikke får nok spil ind i feltet, fordi netop når de er inde i feltet. Det bliver ikke kamp, det bliver elementer. Og så er det faktisk en god variation, det er Johan Elmanders første sæsonmål. Han får lige prikket den udenom spilleren, som løber frem i ham, og så har vi udligningen. Ja, jeg sagde 31 meter var langt udefra, men han gør altså afstanden kortere. Og det der, det er tæt på at være smart. Og det er i hvert fald rigtig godt sparket ind af en element. Rasmus Hansen snitter den væk. Thomas Rasmussen. Det er et kongemål her. Og dermed er han oppe på 2 i kampen. 72 minutter er gået. Og man forstår godt jublen på Brøndby Stadion, fordi det er virkelig et supermål af Thomas Rasmussen. Det første var flot. Det her er brilliant. Han ved godt, hvordan de skal sparkes dem der. Har vel næppe scoret 2 mål i den samme kamp, siden der var snørret i bolden. Han har sagt, det er i hvert fald et stykke tid siden. Efter han røg ned så bak, men det er en dejlig at sparke til det. Fantastiske billeder, ikke? Prøv at se, han kigger op. Man kan se, i det han stopper bolden, så kigger han lige op. Hvor står målmanden, hvor langt er der ind, og så sparker han til den. Ja, det er Retov. Og så bliver den slået ind over, så er der scoret igen! Per Nielsen, der laver det bag om støttebenet, og 2-1 til Brøndby, og jeg kan ikke forestille mig Troels Bæk. Han er tilfreds med den måde, de dækker op på dernede. Nej, det er rigtigt, men så kræver det altså også et godt hold at se der, hvor der er hul. Og det er jo faktisk en fantastisk detalje. Der er meget, der skal se. Den der, den er god. Den er slået med en rigtig fart, og første gang for Rytter, og så med hælen. Der er altså mange ting, der skal lykkes her. Det lykkes. Det bliver faktisk en rigtig, rigtig flot scoring. Jeg vidste faktisk ikke, at Nielsen med hæl. Det er helt vildt. Jeg vidste ikke, han var så smidig, Per Nielsen, så han kunne lave det. Gislason med flikfakket, drømmemål, Stefan Gislason. Det er jo altså et stående saksespark, og så ser den ellers op i krogen. Der kan Jesper Hansen ikke nå op. Et underligt mål sparket ind af islændingen her. Prøv lige at se. Det er underligt sparket ind. Simpelthen fantastisk mål, det her. Det må kandidere til årets mål, sæsonens mål. Og Gislasons 5. sæsonmål. Og jeg garanterer det flotteste. Dann noch eine wirklich sehenswerte Aktion der Gastgeber Thomas Rasmussen. Was für ein Schuss. 2:2, 66. Minute. Doch dabei bleibt's in der Bundesliga noch ungeschlagen und nun erreichen Fried. Ja, så et godt hoved.